Velkommen til den her video. I dag spiller vi Fake. Fake 99 Nights on the Forest. Og fordi alle classes were free. Så nu har jeg den her, så nu tænker jeg godt, at jeg kan redde Dino Kid. Okay. Okay, lad os lige se. Og det var noget med, der skulle være mega gode kister og sådan noget. Så lad os lige se, om det er rigtigt. Hell yeah, bro, men ja, den flyver, så ja, man kan tydeligt se, at det er moddet. Okay, det er faktisk ret godt, føler jeg. Den fik jeg faktisk i dag i rigtigt. Oh my god. I sådan, bare sådan rigtigt. Okay, jeg kan finde at snakke lige nu. Der er det kittet. Men vi er da ikke ude mappet nok, nej. Så det skal vi bare lige have. Hold op, der er meget metal lige her faktisk. Hold op. Ej, lige nu så kunne jeg virkelig godt bruge sådan en oil boil. Seriøst, fordi mit bål jo. Jeg finder kun metal. Man kan få 10 ting i sine ting. Pose ting, jeg ved ikke, I don't know. Oh my god. Lad os bare lige få hakket det her træ. Og lad os se. Bomberklak. Hvor meget giver et stykke træ? Okay, det giver lige så meget som jeg troede lige. Jeg har ikke det store træ. Nej. Det kunne jo godt være, man kunne det. Let's go. Oh my god. Man kan craft alting. Jamen, det var da fedt nok, tænker jeg. Okay, jeg tænker lighting rod. Sådan drill lige her. Lighting rod lige her. Kompas lige her. Og beds. Det kan være her. Okay. Og der står en ruby chest lige der, eller hvad? Er det normalt? Jeg fik også lige wolf pet. Men jeg ved ikke helt, om det er normalt, at det bare står en. Det er der nok i normalt. Jeg har allerede sådan en. Så det behøver jeg vel ikke. Der ligger der bare lige en riffel. Det er så weird, det her, seriøst. Nu stopper det med de der skide ruby chests, seriøst. Nu bliver det faktisk meget nemt. Men det er faktisk også ret sjovt, det her spil. Okay, det er fint nok. Jeg synes faktisk, det er meget godt. Nu stopper det. Okay, hvorfor fløj det der stykke løs bare lige? Lad os bare lige putte det her i. stykker 3. Hold op. Skriv ned i kommentaren, hvis der I gerne vil have en shoutout til min næste video.
ja. Så får I et shoutout i næste video, jeg laver, så ja. Ja, der er tydeligvis noget galt med til at spille. Okay. Starter jeg eller hvad? Det tror jeg skulle gøre. Gå lige der. Men jeg har det fuld med bare. Jeg skal bare lidt sådan at spise. Kan I se den der lille en? Der er en fake medbar over den. Ej, så snyder de en. Det er mega svært at se den. Okay, nu gider jeg sgu ikke at spille der mere. Så vi ses. Tak fordi I så med. Hej hej.